er noget, man skal vende sig til, for det er en lille smule anderledes, men man fik også set nogle af de styrker, der er ved at spille på kunstgræs. Det er det her med, at spillet kan blive meget hurtigt. Banen er hurtigere end især græsbaner, der ikke er vandet. Det oplever vi på nogle stadions rundt om i Danmark, at der ikke bliver vandet før kampene, og der kan man sige, at vores kunstgræsbane den er væsentligt hurtigere. Der er ingen tvivl om, at banen bliver endnu bedre, når det her infield får sat sig endnu mere, og man kan sige også, vi som hjemmehold vender os mere til banen. Men jeg havde en rigtig god oplevelse, og jeg tror også, at der var en del af OB-spillerne, der syntes, det var ganske fornuftigt at spille på, selvom der var nogen derude og snakke lidt negativt om det. Men jeg kan sagtens forstå, at folk er lidt skeptiske, fordi det var jeg også selv, da jeg startede med at spille på kunstgræsbaner i Norge for nogle år siden. Men altså, sådan er det med nye ting. Fortæl lidt om de oplevelser, du havde deroppe fra. Altså, det var jo ikke, det var nogle andre typer end dem, vi... Jamen, der er ingen tvivl om, at der er sket meget med udviklingen af de her baner, og især det her infield, vi snakker så meget om. De baner, jeg spillede på i Norge, jeg tror, der var 6 på det tidspunkt, jeg var deroppe. Jamen, der var også rigtig, rigtig stor forskel på kvaliteten af banerne, og hvor nye de var. Og den store forskel, der er fra, kan man sige, de norske baner til den bane, vi spiller på nu, det var gummimateriale, der lå nede i banen. Det gjorde tit, at når bolden ramte banen, jamen, så tog den måske et lidt anderledes afspring, end den vil gøre. Nogle gange tog den et ekstra højt afspring, hvor man kan sige, at det naturfølge, vi har i vores bane, jamen, det gør det mere, hvad kan man sige, ægte og troværdigt i forhold til en almindelig græsbane. Så jeg synes, det var en god oplevelse, og jeg er sikker på, at vi spiller rigtig mange gode og seværdige fodboldkampe på Farum Stadion fremover.